alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der skal jeg vlog her fra Dublin, og jeg er nemlig på studietur med min klasse, så jeg tænker, jeg vil tage jer med på sådan en dag her. Men det bliver kun én dag, så det bliver mega hyggeligt. Lige nu der skal vi ud på sådan et sted, hvor vi skal prøve nogle tin whistles, det er sådan nogle fløjter, hvor vi spiller. Og så bagefter så skal vi bare have fri tid, og så senere der skal vi på sådan noget Rebellion Tour, så det bliver også ret spændende. Jeg glæder mig. Glæder I også? Så har jeg været inde og spille for de der tin whistles, og det var faktisk ret sjovt, men fuck, det var crazy. Men nu er vi på vej i Urban Outfitters, og jeg glæder mig bare til at shoppe lidt. Jeg håber, jeg får købt lidt. Og spiser frokost, fordi vi lige om lidt skal ned på et museum, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke helt. Men I kan lige se vores mega lækre mad. Det her, det er den bagel, jeg har bestilt. Det er sådan en, der hedder Mexicaner. Meget lækkert. Lige nu der er vi på The Rebellion Tour, hvor vi ser en masse kulturelt. Hygge! Hvad har I set? Vi har set... Det ved jeg ikke. En masse ting. Noget med dronningen, der har en tatovering, tror jeg. Var det ikke det? Nej. Jo. Havde dronningen en tatovering? Ja. Nej, det var jo det der op, der havde... Ja, men han sagde også, at dronningen havde en tatovering af en eller anden enhjørning eller sådan noget. Fucking mærkeligt. Sygt! Som er det sygt! Jeg kan ikke huske så meget. Høj. Kun noget med, der ikke var vinduer i parlamentet. Ja. Fordi der var vinduestakser. Nå, hvad er det? Taks, altså sådan en taks, man no. No. Ej, ja. Ej, men fuck, hvor mærkeligt. Mærkeligt. Så der var sten i stedet for? Ja. Hvorfor? Lær en masse. Helt vildt meget. Det er pisse lykkeligt. Det er som at gå i skole, det her. Ja. Det dufter. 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 Nej, det hedder det ikke det, der er... Hvad er den, det hedder? Curious. Ja, det kan man også. Det dufter lidt curious. Curious. Ah. Hej. Fuck, hvor grim. Er det der et kamera, eller er det bare så lidt random? Ej. Vi bliver overvåget. Vi bliver overvåget. Vi bliver overvåget. Lige nu der sidder vi på en bar og skal til her Irish stew. Og det er jeg meget spændt på. Hvem har du med? Mor. Hun sidder lige der. Ej, hun sidder lige der. Det er faktisk rigtigt. Jeg har bare lavet din mor hele dag. Alles mor. Og se, nu holder jeg spise på dig. Nu sidder vi og... Det var godt vej at spise noget mad. Smager ikke særlig godt. Jo, det er godt. Super. Clara elsker det. Clara er snart færdig. Clara er en god pige.
Anna, hun har også spist lidt af det, med så brød. Så er klokken lidt over 6, og vi har lige fået aftensmad. Det var ikke sådan super godt, vel? Nej, altså det var okay. Okay. Men det er ikke vores favorit. Jeg har smagt bedre. Vi vil sgu hellere have en burger. Ja, men vi tænker måske, vi skal have is eller sådan noget senere. Vi må lige se på det, om alle er med på det. Det er fucking godt sted. Men lige nu der er vi på vej til sådan noget... Pennies, yeah. Det er ligesom Primark. Det er Primark. Det hedder bare Pennies herovre. Okay. Okay. Spændende. Men nu vil vi egentlig bare... Jeg tror, det går sådan her. Så er det samme højde. Hold da kæft. Det her, det er det bedste nogensinde. Ej, det går virkelig. Jeg er glad. Overvej lige, hvor lækkert det her det ser ud. Fuck, mand. Jeg er bare i frød. Det er fandme frød.